Team Greve. Værsgo. På holdet har vi Karoline, Julie, Maria B, Maria P, Michelle, Nadia, Mette og Lisa. Holdet trænes af Pelle. Tak til Team Greve. Holdet her er genetableret efter et års pause. Pigerne blev savnet simpelthen at træne, og derfor er Team Greve genopstået. De træner cirka 2,5 timer om ugen. I den første omgang, pigerne har trænet sammen i mange år, men er som sagt vokset gevaldigt ned for gymnastikaktiviteter. De gamle cirkusheste er vågne, skriver deres træner. De har konkurrencebrud i årene, som de ikke kan fornægte. Så det, der startede som et hyggehold, ja, det er jo endt med at være hård træning, men også lidt hygge. De har også mange gode oplevelser med sig i bagagen, og det bedste som hold har i hvert fald været VM i Finland i æstetisk gymnastik i 2013.
Jeg har en karakter.